I må endelig huske altid på at like alle mine film ude på YouTube, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Lige lidt mere med parenting.